FN-soldaterne blev trykket ud af Rwanda, fordi de kun havde mad til 2 uger og vand til 3 dage, og fordi de ikke kunne håndtere folkedrabet. Derudover manglede de både medicin, ammunition og benzin. En af de første dage blev 10 belgiske FN-soldater, som havde opgave til at passe på Rwandas premierminister, slået ihjel. Den nyhed spredte sig hurtigt hjemme i Belgien, og derfor blev der snakket om at trække resten af soldaterne ud af landet. Og dermed havde Hutuerne opnået det, de gerne ville, for ingen havde lyst til at træde til for belgierne, fordi at mindre end 6 måneder forinden havde USA oplevet at se 18 af deres egne soldater blive myrdet under en fredsskabende mission i Somalia, og USA ville ikke miste flere mænd. Derfor blev resultatet, at mens der fandt en folkedrab sted, stemte staterne i FN's Sikkerhedsråd om at skære mængden af soldater i Rwanda ned til 270. De nåede bare inden dag at sende flere hundrede specialstyrker til Rwanda for at evakuere deres egne statsborgere.